Hello folkens, jeg er helt alene. Bare der var en, der kunne være med. Det er bare min største drøm. Totalt meget. Hvad med nu? Pikachu? En Pikachu kunne måske du. Må jeg se? Vil du? Hej! Vil du tale med mig? Whetstone. Han ikke se nogen. Hvem er det, der sætter dem? Det er ham der. Jeg har 2 diamond blok. Kun 2. Desværre. Nej, det var ikke ham. Ting. Undskyld, vi er lidt stille, folkens. Jeg har et dagens spørgsmål. Skal jeg fortælle det? Skal jeg fortælle dagens spørgsmål? Okay. Er I fan af Robin Samse? Og hvis I ved, at Robin Samse er fan af Pokémon, så mit dagens spørgsmål er I fan af Robin Samse og Pokémon? Det er vores dagens spørgsmål. Ja. Han gik i sporen ham med alle de der diamond blok. Jeg hedder Oliver. Ja. Det er nok derfor, vores YouTube-kanal hedder Olini! Og Oli står for Olli, og Oli står for Oliver, og Nick står for Niklas. Ja. Og vi går på Holof Pile skole, og vi er 9 år. Og jeg gider ikke lige at fortælle, hvad klasse vi går i. Eller skal vi? Ja, vi går i 3. Og vi er 9 år. Baglig. Vi ved, hvad vi går i. Skal vi fortælle, hvad vi går i? Jeg har aldrig sagt, at vi går i Holof Pile skole. Ja, men vi går i 3. hvad? Nå, ja. Jeg går i 3. A. Og jeg går i 3. B. Undskyld, vi er lidt stille, eller måske er vi ikke helt så stille. Kan du være stille? Ja, lidt. Ja, en lille smule. Hvorfor kommer ham der med diamond blok med? Der skal nok komme nogle andre spil end kun Minecraft. Måske, hvad synes du om Magic? Vil du gerne det? Hvad synes du? Bare for vores folkens skyld. Hvis folk nu skriver det i kommentarerne, så er det okay. Jeg håber, I godt vil... I ved. Men Her, vi spiller Magic kun. Nej, vi må jo far have sagt, at vi godt må spille alle mulige andre spil. Må vi godt spille Counter? Nej. Nej. Og jeg synes heller ikke, man bliver så populær af det på YouTube. Counter? Ja. Nej, men jeg vil gerne vise folkens Counter. Men det synes jeg ikke, vi skal. Det kommer vi til at se på, ikke? Ja. Jeg glæder mig til, at vi kommer i højere. Og vi kan måske også lave... Vi kan også godt vel lave vlogs. Og vi kan også lave livestream. Jeg er 10.586. Vi kan også lave livestream. Det var kan faktisk. Så vi hvis ikke vil have mig olie, så er det fint. Ja, men det vil vi rigtig godt have. Vi vil bare godt have. Så vil vi gøre os rigtig glade. Og jeg har meget sten. Er det ikke rigtigt, Olie? Vi vil bare godt have, at folk bliver glade. Vi er ligeglade med at være sådan populære. Vi vil jo gerne, men vi vil bare gerne have, at I har det sådan. Ja, hyggeligt. Sådan, når I sidder og keder jer, så kan I bare gå ind og hvis I gerne vil have vores server, så er det fint nok. Det kan vi skrive i kommentarerne. Ja, kommentarerne. Eller beskrivelsen. Kan vi ikke bare vise dem det nu? Nedenunder. Nej, vi skriver det nedenunder. I beskrivelsen, folk. Vi skriver den i beskrivelsen, ikke? Ja.
Nu skal vi bare lade stille der. Ja. Jeg må da tage mit armbillede. Det er godt, hvis Og i vores episode, så har vi, hvor vi godt kan tage fri spørgsmål. Ja. Så har vi også et andet spørgsmål. Hvad er jeres livret, og hvad har I spist til aftensmad? Ja, og sådan noget. Og deres livret og sådan noget. Alt muligt, som vi gerne vil elske, tror jeg. Hvis jeg ikke kan lide det, så er det bare sådan. Jeg har et til, hvad er jeres yndlingskage? Ja. Jeg har faktisk mange. Jeg har, Men min aller yndlingskage. jeg har blåbær, muffin og kiksekage. Og islagkage. Det er lækkert. Det er nok godt. Jeg glæder mig til, at vi skal stoppe den her video. Det går jeg. I skal bare skrive, hvad vi gerne vil spille, og så skal vi se, om vi har det. Ja, vi har rimelig mange spil. Sådan. Spil, ja. Jeg hader virkelig, når det her gør. Det er bare så irriterende, at man flyver op i luften. Hvorfor kan alt bare blive gravet? Og så skifter den. Så er det meget sjovere. Ja, det synes jeg. Sælger du en gang imellem overhovedet? Hvad? Sælger du en gang imellem? Ja. Nej, det var 10.000. Ej. Har du 10.000? Ja. Over 10.000. Jeg ved ikke, hvad jeg skal vende for dig. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har. Hvor mange penge har du? Prøv lige at sælge alt dit. Og du mangler også 3 af for salget. Kan man sælge 3? Ja. Man får bare ikke mange penge for det. Man får kun 3 kroner. Ekstra. Money. Der er 9.000. Prøv at skrive money. Okay. Hvordan har du fået så mange? Det ved jeg ikke. Fordi jeg prøver. Han har også prøvet. Jeg skal sælge alt mit jern i min Ender-test. Ja, ja. Okay. Jeg tror bare, du bliver med låner. Og hvis I skal vide det, folkens, så kan man komme i... Og vi spiller sammen, man kan juice. Rank. Hej. Jamen, der er god. Hvad vil jeg komme hjem? Ja, tak. Han er mega sød. Undskyld, der var lidt bulron der. Eller hvad man nu skal kalde det for. Har du så alt det der? Ja. Jeg skal sige. Det værste er, at vi snart skal til at stoppe nu. Synes du ikke, det er irriterende? Hvad skrev du? Var der en, der skrev til dig? Niklas, og det er rigtigt. Hvor mange penge har du? Skru money. Vi skal til at stoppe lige om lidt. Skal du skrive det? Komma 8. Komma? Ja, komma. 8. Jeg tror, vi vil sige bye bye, folkens. Bye bye. Bye bye. What? Hvordan har han Vi rummer selv. Bye bye.